25 år siden, at de slog dørene op for første gang. Dette startede som en helt almindelig højskole og har siden fået følgeskab af en efterskole og et kostgymnasium. Men selvom skolen har rundet 900 elever og en omsætning på 150 millioner kroner, så er ambitionerne der stadig. Jamen, jeg har den første brochure fra skolerne i Åre. Der hed det slet ikke skolerne i Åre. Det hed Åre Sydfyn Idræts- og Kulturcenter med en højskole og en efterskole. For 25 år siden var Ole Hjort med til at starte skolerne i Åre. Og der var det sådan et lille hus, det der. Til at starte med var det en efterskole og en højskole, som tilsammen havde 300 elever. Det var jo en vision om her på Sydfyn at lave en rigtig flot skole for unge mennesker, der brænder for sport. Dans var det på det tidspunkt, og senere er teater og musik kommet til. Og at vi laver en skole, hvor vi selv, hvis vi var 16 år, vil sige, der skal vi hen. Sport, teater og dans er også i dag skolerne i Åres varemærke. Og det trækker elever til fra hele landet. Jamen, altså, jeg synes, Åre de kombinerer rigtig godt sporten og skolen. Og så er det meget seriøst herovre, og det kan jeg også rigtig godt lide. Og så faldt jeg over Åre, fordi den har fået så mange gode anbefalinger, og så var jeg inde på deres hjemmeside og så, at de havde en streetdance-linje. Jeg kan rigtig godt lide, at det er så seriøst, og at der er høje ambitioner inden for sporten. Især fodboldlinjen har jeg hørt rigtig meget godt om, og at der er rigtig dygtige og højt uddannede trænere. Men den type fag var langt fra traditionelle for højskoler for 25 år siden. Vi vil lave den skole, som vi havde baggrund for. Vi vil måske mere høre Beatles, end vi vil synge af højskolesangbogen, og vi ville en lang række ting, der var anderledes. Vi kom med et nyt sportssyn til idrætshøjskolerne, idrætsefterskolerne. Ja, mit hjem, det var Odense Stadion og sporten, ikke? Og det var Odense Universitet, og det var det, jeg ville være med til at lave højskole ud fra. Lige siden starten har de gjort tingene på deres egen måde på skolerne i Åre. Og det er også det, der trak Allan Kruse til skolen for 8 år siden. Det var værdigrundlaget. Fokuset på oplysningen, brugen af sporten og siden også performancen i det at danne unge mennesker. Det var befriende, at der blev talt om et verdensborgerskab her i Åre. Men det var ikke let for Ole Hjort og hans kolleger at starte et helt nyt skolekoncept i slutningen af 80'erne. Blandt andet de noget utraditionelle fag tiltrak meget opmærksomhed. Der var modstand på mange områder. Vi havde jo ikke penge, da vi skulle starte, og vi måtte være opfindsomme osv. Derfor er det hårdt at starte sådan noget op. Og der er mange skuffelser, og der er også mange brud, der kommer ud af sådan noget. Men ellers kunne alle jo også lave stedet. Men den store modstand satte ikke en stopper for Åres ønske om at gøre tingene anderledes. Skolen udviklede sig løbende, og i 2008 startede de endnu et skoletilbud op, et kostgymnasium. Her bor langt størstedelen af eleverne på skolen, hvilket er usædvanligt for et gymnasium i Danmark. 95% af vores elever er kostelever. Det er ikke som på de offentlige skoler, hvor det er et mindretal af eleverne, der bor på kostskole. Her er det den store majoritet, der bor på kostskole. Og det giver jo noget særligt til eleverne af deres fællesskaber, at de stort set alle sammen bor her. De her huller, der er i bundsebrænderne her, de forsyner gasflammen med ilt. Skolerne er vokset stødt i de 25 år, de har været til. I dag går der 900 elever på skolerne, og stedet har en omsætning på 150 millioner kroner. Men hvis det står til Ole Hjort, så kan det gøres endnu bedre. Vi ønskede, det skulle være stort dengang. Altså fra dag 1 vil vi gerne have et stort, flot sted. Og vi har kæmpe ambitioner. Ikke? Altså, jeg vil jo gerne have en omsætning på 300 millioner. Så kunne jeg ansætte endnu mere spændende gæstelærer og bygge. Vores værdigrundlag siger jo til os, at vi skal til stadighed prøve at forny os. Ikke for fornyelsens skyld, men for at være tidsvarende og for at udvikle os. Og noget af det, vi skal i den nærmeste fremtid, det er at arbejde på at få en god og stærk international afdeling. Og dem det hele handler om, eleverne, er glade for at være en del af stedet. Jeg synes, det har været rigtig fedt. Man falder rigtig hurtigt til, og det er som om, at man har gået her meget længere end de 3 uger. Indtil videre så er Åre noget af det bedste, jeg har oplevet. Det har været rigtig fedt. Det har været det bedste i hele mit liv. Jeg er så glad for, at jeg tog den beslutning at komme herover. Derfor er det også en glad og tilfreds skoleleder, der i morgen fejrer skolerne i Åres 25-års jubilæum. Jeg er utrolig stolt af den her skole og af det liv og de unge mennesker og vores lærergruppe.